til at finde en bolig? Alle med jævne mellemrum står i problemer i forhold til at finde en bolig, fordi der er jo ikke rigtig noget at finde. Nej. Altså jeg var heldig, fordi at jeg havde det her sådan, jeg måske op fra jeg var lille. Men for de fleste, der skal ud og finde både kammerater og så videre, så er ens Facebook-feed jo en lang sådan, strøm af folk, der gerne vil have et sted at bo. Så mit indtryk er, at det er stort set umuligt at finde noget i øjeblikket. Ja, da jeg flyttede til København for 3 år siden, der var det svært. Der fandt vi en anden del. Jeg har en fremleje, som er meget dyr. Så boede der et halvt år, og så flyttede vi i en anden lejlighed på Nørrebro et halvt år, så vi fandt med, om man kunne være mere. Ja, så det herover der kom jeg ind på Boligens kontor til at starte med. Og når man først er inde, så er det ret nemt at komme videre til et andet sted. Så skifter man bare plads med nogle andre. Jeg synes, at kommunen har været rigtig, rigtig dårlig til at opføre boliger til unge mennesker. Det er sådan noget med, at der i 17 år ikke har været opført boliger til unge mennesker inden for Københavns Kommune. Nu begynder de at bygge boliger, men dem de bygger jo så alt for dyre, som det jeg bor i koster over det din SU. Det er jo ikke, altså det hænger jo ikke sammen for de studerende. Og så handler det også om, at de studerende bliver lidt mindre kredsende, ikke? Det gør ikke noget, at man starter med at bo ude i Albertslund eller videre. Der er ikke nogen, der dør af transporten, der skal bo i København, og sagtens skal komme rundt. Så hvis de studerende var mindre boligsnopper, og kommunen var bedre til at bygge nyt, så er det jo